Og velkommen til min blog, video, YouTube, blog, aktivt. Jeg vil lave nogle videoer om, hvad jeg har lavet, og make-up, og hvad jeg har købt, og sådan nogle ting, og hvad for nogle mærker jeg godt kan lide. Sådan helt almindelig pigeblog med make-up og tøj og sådan noget. Det er mit første indlæg, hvor jeg bare vil fortælle lidt om, hvad der vil komme til at ske på bloggen, og sådan. Og så senere hen, så laver jeg sådan med make-up for i dag, og surprises. Første ting, jeg har lige fået den her. En skjorte fra H&M til 180 kroner, hvor den er almindelig sort med perler på kraven. Og så har jeg også fundet en guldhalskæde med hjerte. Jeg ved ikke, om I kan se det. Af min mamma og morfar. Og så har jeg også fået farvet hår. Og sådan lidt nye ting, så. Men det var bare omkring, hvordan min profil vil være, og hvad der vil ske derinde. Okay. Hej hej!